VUC favner bredt over en lang række undervisningstilbud. Jeg har gået til engelsk og filosofi og historie her på VUC. Det har jeg været utrolig glad for. Jeg går på VUC, fordi jeg har et barnebarn, som har gået i 9. klasse sidste år, og i år på 10. klasse. Og for at kunne hjælpe ham med matematik, så har jeg opgraderet min matematik til det samme. Hvad enten du kommer direkte fra folkeskolen, erhvervslivet, eller blot ønsker at forbedre dine kundskaber, er det her, du kan udvide din horisont og udvikle dit kvalifikationsniveau. Jeg synes, det er pragtfuldt, at jeg får så mange input. VUC er et fleksibelt sted. Ligegyldigt hvilket fagligt niveau du er på, har vi plads til dig, og vi videregiver gerne af VUC-lærernes kompetencer. I stedet for dig, der søger udfordringer. På VUC kan du møde mange spændende og forskellige mennesker, som med hver deres baggrund bidrager til et socialt og lærerigt miljø. På VUC har du mulighed for at tilpasse dit skema, så det passer bedst muligt til dine behov. Vores kombinationsmuligheder ligger i forskellige undervisningspakker på FVU, AVU og HF. Det er også muligt blot at følge et enkelt fag, hvis du for eksempel skal bruge lige netop det for at nå din drømmeuddannelse. Jeg vil gerne på universitetet og studere idræt. VUC er en del af vejen dertil. Jeg går på VUC, fordi jeg gerne vil videre som fagsbetjent. Med moderne undervisningsfaciliteter og dygtige og engagerede lærere får du undervisning af høj kvalitet. I vores studieværksted er der ekstra hjælp at få, samt rig mulighed for gruppearbejde eller individuel fordybelse. På VUC kommer du til at befinde dig i et imødekommende undervisningsmiljø, som åbner dørene til dine mål. Og fakta er, at jeg synes, det er så dejligt, og jeg glæder mig hver eneste dag, når jeg skal i skole. Har du spørgsmål, er du altid velkommen til at kontakte studievejledningen eller lægge en mail på denne hjemmeside, og vi kontakter dig.